fald velkommen til og velkommen til Claus. Hvis I ser på billedet her, så kan I se, at i venstre side har Virgård arbejdet med primært jordfarverne. Og det vil sige, at de farver, som vi rigtig forbinder med ham, det er, eller ikke jordfarver, men de mørke farver også, det er den mørke blå, som ligger i kjolen for eksempel. Det er den mørke grønne, som ligger herude, og så er det den rustrøde, lidt brækkede. Det er en rigtig typisk lærbordpalet, vi ser i den her side. Selvfølgelig aftegnet af nogle lyse momenter, også hvor læreret får lov til at skille igennem, så at sige, omkring kvindens tørklæde her. Malingen er simpelthen påført, og det gør lærbord, i tynde, glaserende lag på hinanden, fordi han vil simpelthen have den helt dybt. Dybets blå skulle males op på lærredet, det grønne. Så lag på lag på lag, og så har han sluttet af med simpelthen lægge glasur på for at male fladen i den her side, som noget vi egentlig forbinder med porcelæn eller keramik i høj grad har han lagt på. Nu er Claus nødt til at afbryde, at han mærker på det. Jeg kunne godt nævne, at han var en af lærerbords elever og satte lærerbord meget, meget højt. Og man kan se i hendes tidligere billeder, at måske så meget motivet og oprejsning og henlæggelse, som man ser på med farvevalget. Hun lavede virkelig malerier i lærbords hånd og stil. Den blå stil. Jamen altså, det er helt fantastisk. Og så er en eller anden mærkelig grund, ved man, at nogen gange har han malet op til 300 gange på det her hav. Og jeg siger, man fanden kommer til at stå og tælle det. Men det har jeg læst i en af de så det må jo passe. Og så er jeg ikke helt så sikker på, at det er lige en eller anden sang, den der, for den er der ikke. Nej, det er en tids. Det er måske en ufo, det tror jeg heller. Jeg tror, at det er som også Poul Anderbæk gør, han laver et malerisk element, fordi så virker billedet. Og så skal vi se, at han var så grebet af det hav, Lierborg, og det var han af en eneste årsag. For bag i havet ligger Rusland. Er det rigtigt? Det tror jeg, at han kunne. Lierborg var noget, som altså en forholdsvis tidlig politisk maler, men det er ikke sådan, vi normalt opfatter ham. Ja, altså. Han var blødende kommunist og har holdt sig radioforedrag og skrevet politikker om det hav og det, der ligger bagved. Det er uendeligt, og så kommer glæden, for det er kun kommunismen, der fortrænger os. Det er en skam, alle ikke er. Men det er sådan, at der er nok kun er en tilbage. Han var ellers tilbage til at komme, den hedder Gansjø. Men vi fik ikke forklaring på, hvorfor det længere den her vej, for man skulle tro, at de alle sammen stod og så ud det uendelige, og det virkelig dejlige over i Rusland. Det gør de ikke. Og man fortryder. Det, som selvfølgelig optager, hvis vi lige så stille bevæger os fra en formanalyse af billedet og hen mod figurerne, så kan man sige, at og for 12 sekunder, at hvis jeg lige skal samle op på dem, så har vi tre figurer i billedet. Vi har en dreng, der ses i det, der hedder trekvartfigur, skåret af på benet, og vi ser ham frontalt. Han har armene lukket om noget, der ligner en hundevalg. Han har blikket vendt ned, og der er ikke tegnet ansigtstræk på ham. Vi kan ikke få øjenkontakt med ham. Han virker lukket, og så virker han, som Claus er inde på endnu, som en rigtig figurmaler. Du er godt ramt, fordi de virker netop som silhuetter. Der er ikke tegnet regnskygge på dem. De er ikke modelleret tredimensionelt op, ud over lige de her antydninger i ansigterne. De virker flade. Hårde, sat ikke i det her landskab. Det er en rigtig sandhed om det her. Men det er jo en ung dreng og en endnu yngre pige. Det er ikke så tydeligt at se, at vi har en mor her. Hvis man ser på andre af de her vores ældre, kan man sige, at der næsten altid, hvis der er personer med, så er der to. Og der er den dreng og så en lidt mindre pige. Og det kunne gå mig over til, at jeg måske fortælle om vores lokale mørke maler, Svend Aage Tøjfer. Han har også altid to spiser i forgrunden, hvor den ene var den resten. Og han var også et troende menneske til en kompromis. Kan man være det? Nu har vi ikke
Det kan vi så godt. Og man ser også, at han også som tøj, der bruger kirken som et element, i stedet for huslappen, så sætter han kirke ind. Det er måske bare for at have et lille svirp. Det kommer faktisk først netop i 50'erne og 60'erne med kirken. I de første år er han der ikke. Nej. Og han har forskellige billeder også af figurer, som er flygtninge fra depressionen osv. osv. og forskellige andre, som på lignende vis ses isoleret omkring i bordet. Der er en diskrepans eller en kontrast i det her billede, mellem på den ene side det indre rum, det mørkede, det der er lukket, det der er afspærret i og for sig. Og så er det her landskab jo, som på en eller anden måde er af naturromantik, på den måde farven lyser op, og hvor det spreder sig ud mod horisonten, mod et himmel og hav, der går i kosmos ved og ligesom gro sammen. Og det er jo derfor, jeg ikke kunne være med at sætte det ind foran Jens Sønderborg. Fordi der er jo han er jo gode venner og kammerater med Niels Lergaard, særligt i 20'erne og 30'erne. Og den her skildring også af et himmel og hav, der går i ét, i det her landskab, som går fra at være det fysiske, reelle sted. Det forvandles i de her abstrakte linjer til et verdenslandskab, hvor himmel og hav går i ét, hvor kirken lyser op og går i ét med det, men hvor figuren i allerhøjeste grad er integreret i landskabet. Hvor den her harmoni med kæresteparret, der sidder under fuglereden, under livstræet, eller hvad det er, mens familien vandrer hånd i hånd op ad livsvejen, op mod kirken, i forhold til Lergaard. Der er to vidt forskellige stemninger, og der er to vidt forskellige kunstneriske ærner og temperamenter på spil. Hvis man læser om 30'ernes mørke maleri, så taler de om samklang mellem landskab og menneske. Der er der ikke samklang her. Der er fremmedgørelse. Der er isolation. Der er lukkethed. Og hvor man kan sige, at den største naturdialog er hos drengen, der står med sin hundevalp ind til sig som et lille stykke natur, et lille stykke dyr, et lille stykke samvær i forhold til det her landskab, der får. Det er da ikke en verden, man har lyst til at træde ind i. Det er en isoleret verden, så at sige. Og om så løsningen findes ude på den anden side af havet, det er så, det kunne være hans løsning for det hele. Du har nok lige her i dag at få forklaring på det her. Og den er meget, meget mere enkelt, end man tror. Så i Sønderborg var jo begejstret nok kom det skib, han kunne tegne. Og det havde vores ven her, han var ikke særlig god til. Så da han lavede de to skåndere derude, der tænkte jeg, det duer ikke det der. Man kan kalde det overstreget. Og hvis man ser, jeg kunne se det skib på det, det er ikke særlig godt. Så jeg tror virkelig, han var træt af, men på en eller anden måde, vi har godt nok det her. Jeg har Eller også er det tredje scenen videre hop. Ja. Men Niels Lergaard, maleren fra Vorup. Ved du, hvor han boede henne? Han flyttede fra Vorup, da han var et andet år. Roligt. Men hele sit drengeliv holdt han ferie, noget som pludselig sted som i Padderup. Og så rejste han sig til og igen som konfirmand eller deromkring. Så det er en rigtig rammestrang. Altså Søndergaard regnes som en af mørkemalerne, men han bliver jo først og fremmest også kendt som den første ekspressive danske kunstner på den måde, mens Søndergaard skiftevis hele tiden sparkler sig ind i det og skifter til det ekspressive register på forskellig vis og omtolker landskabet også gennem det her arbejde. Er vi ved at være færdige? Ja, jeg tror det. For så vil det godt, at der er en sætning her af Frau Langebæk, der siger, at Lergaard var en underlig snegl, og man kan forholde sig kritisk og tvivlende over hans kunstneriske resultater.
Men jeg tror, at sporet efter ham har afsat kraftige vedslag til gavn og skæbne for dem, der fulgte. Og så er der en, endnu en, der er en donor, der har et værk til museet, når det kun har to. De vil nu have tre i samlingen. Og til os andre fattige råd, kan man sige, at vi kan gå ned og købe lidt mindre for det for 15 kroner. Nej, se, der har vi husgaverne. Ja. Vortegn kommer på frimærket. Hold da op. Dansk frimærke nummer 1985. Jeg vil sige, at det har været lidt sjovt at se det her billede her også. Fordi i forhold til højre eller i billedet til venstre side, har vi det her udefinerbare mørke skikkelse, som jeg simpelthen ikke har kunnet identificere. Er det en luftskib? Ja. Herover er det en person mere i skyggen, så at sige, men det tror jeg ikke, det er derovre. Nå. Skal vi sende landskab og Gud hjem rundt? Ja. Klaus, er det ikke russisk luftskib? Ja. Det tror jeg ikke, at det starter her, og skal det meget godt. Men det er sjovt, at den blå farve, som de andrusianske malere tager op, vi har der tøj, der som jeg nævnte nogle gange, som jo simpelthen fik alt den blå maler på lige ham. Og så har vi dem også, vi skal lige nævne Svend, og han skriver under blå. Okay. Ja. Inger Rasmussens blå billeder. Ja. Det kan være, at vi skal overveje at gøre det sådan til et, sådan den blå sti igennem museet, det bliver det næste. Ja. Er der nogle spørgsmål til os, som sidder Lars Bohl skiftet ikke og beskylder os for at være kedelige i dag? Er der nogle andre spørgsmål? Men det her, det kan vi da fandme godt til det her billede, kan vi ikke? Jo, det kan vi bestemt. Jeg vil gerne have et 30 billede også, det vil jeg. Ja, når du lige får ind der. Ja, ja. Det er for aldrig. Ja, det er bare fint. Det er det. Ja. Det er lidt slet bange for os. Ja, det har det ikke godt. Det har det ikke. Det trænger til. Jeg også, det er så godt, der var kommet lidt luft på. Ja, og vi har det lidt der. Vi havde faktisk i mange år uddefineret på i retten i Randers. Nu vil jeg så ikke spørge, om der er nogen, der har set det. Men der er nogen, der har set. Jeg ved så ikke, om I havde sat det siden af vinterværelset. Der var to meget smukke billeder af en forrytterskole, som jeg lå til op af en anden udstilling. Jamen, det kunne være, at jeg skulle se, om jeg kunne få den mad på vores Randers. Ja, det er i hvert fald. Og det skabte jo en, faktisk en avis over, for der var ingen, der vidste, de var der. Og de sagde dem, hvordan kan det være, at sådan en cykel, den hænger over på benene, vi slet ikke vidste, de havde. Så de ville have den frem og hænge i foyer og sådan noget. Men det gode, det tør man ikke. Ellers rigtig god påske, og tak for i dag.